Shy. Nej. Goddag, mit navn er Jens, og dette er Jens' forum, som er mit forum. Som I nok kan se, så er jeg en stor katteelsker. Jeg elsker katte. Det gør vi jo alle sammen. Med mindre man er hund selvfølgelig, fordi at, som vi jo alle sammen ved, så kan man jo ikke have begge dele. Men også mennesker synes jo, eller de fleste af os i hvert fald, synes jo, at katte er både søde, kælende og simpelthen lige til at bide i. Det lyder forkert, undskyld. Men hvad med den anden vej rundt? Hvad synes katte om os mennesker? Det er tit, når jeg står enten at vaske op eller lytter til salsa musik, at jeg stiller mig selv det her spørgsmål. Rent nu sagt, så tror jeg, katten ser os som en slags slaver af slags. Jeg mener, vi giver dem mad, når de forlanger det. Vi leger med dem, når de keder sig. Og vi skænker og renser deres eget personlige toilet. Men jeg tror også nok, så længe vi ikke arbejder for dem, så tror jeg ikke, man kan kalde det slaveri. Jeg ved ikke. Jeg lytter ikke så meget med i historietimerne. Men nu når vi jo er på internettet og snakker om katte, så burde jeg måske også nævne den der internet-mimi cat breathing. Cat breathing handler om folk, som der tager billeder af deres kat med ansigtet gennem et stykke brød. En simpel ting, du vil gøre, hvis du ikke respekterede din kat. Men helt seriøst. Jeg fatter ikke, hvordan folk kan gøre det. Altså, virkelig, jeg forstår det ikke. Hvordan kan de få katten til at sidde stille? Altså, jeg har selv prøvet min egen kat. Jeg kan ikke få den til at sidde stille. Den flytter sig. Kassa, mis. Kassa. Mis. Mis. Kassa. Nej, ikke derovre. Her. Herovre. Herovre. Mis. Mis. Kassa. Mis. Mis. Kassa. Nej, kassa. Nej. Ah. Pis. Nå. Så må jeg prøve med hesten i stedet. Hvem i alverden fandt på den idé? Men lige inden det runder af, så vil jeg lige give en hurtig reminder. Jeg lavede en kortfilm her, som der hedder Maleren, som også er noget, jeg gør ved siden af. Kortfilm handler om, at store ting kan komme fra små idéer. Så klik her, hvis du vil se den, og så lige husk at give en thumbs up. Men det var vist alt, jeg havde at sige om katte. Jeg finder nok på noget mere senere, men ja, okay, så er det jo for sent. Kan jeg sige farvel, mis? Husk at kommentere, rate, eller du ved, det er, ikke også? Og subscribe. Og så vil jeg se jer alle sammen igen næste gang. Kan du sige noget? Nej. Nej, hun ligger bare og sover. Kan du sige farvel, mis? Miau. Katten flytter sig. Flytter? Katten flytter? Men lige i det runder af, så vil jeg lige give en hurtig reminder. Katten flytter sig. Hvorfor bliver... Flytter. Katten flytter. Flytter. Katten flytter sig. Katten flytter sig. Jesus Kristus. Kortfilm handler om, at små ting kan komme fra store idéer. Nej, det er omvendt. Shit.